I skemaet her, der ser vi nogle aminosyrer, og en aminosyre, den indeholder både en aminogruppe, NH2, og en carboxylsyregruppe, COOH, hvilket vi også kan se her i skemaet. For eksempel her, der sidder både en NH2-gruppe og en COOH-gruppe. Derudover sidder der sådan en sidegruppe, som vi har her. Og sidegrupperne, de er jo forskellige fra aminosyre til aminosyre. Sidegrupperne kan være negative eller positive lavet, eller de kan være polære eller upolære. Hvis der er to carboxylgrupper, er aminosyren negativt lavet, hvilket vi ser i begge tilfældene her, at der sidder en carboxylgruppe i sidegruppen. Derimod, hvis at aminosyren indeholder to aminogrupper, så er den positivt lavet, det ser vi herover. Der indeholder i alle eksemplerne, der indeholder den NH2. Hvis sidegruppen så hverken er positiv eller negativ, så er den polær eller upolær, og det afgøres ud for elektronegativitetsforskellen mellem atomerne i sidegrupperne. To aminosyre molekyler, de kan reagere med hinanden og danne et dipeptid. Der hvor de to aminosyrer er bundet sammen, har de strukturformen CONH, som er en peptidbinding. Det vil sige, at det er en binding mellem to aminosyrer fra den ene aminosyres carboxylgruppe til aminosyregruppen i den anden aminosyre. I et protein kan det være fra 50 til over 1000 aminosyreenheder i kæden. De to almindeligste opbygninger for peptidkæder er foldebladsform eller spiralform. Det er så en spiralform, vi ser på tegningen her. Den er så fastholdt af hydrogenbindinger, som går fra NH i den ene vending, som vi ser heroppe, til CO i nabovendingen. Det samme gør sig gældende i foldebladsformen, hvor peptidkæden bliver holdt sammen af hydrogenbindinger, og som også går fra NH i den ene kæde til CO i nabokæden.